Vi befinder os i Copenhagen Pool og Snooker House, hvor vi så til gengæld denne her ombæring ikke skal tale om snooker. Det er naturligvis fodbold. Nu er det Nicolai Baldorf, der er med her ved bordet. Meget fedt at sidde her, ikke? Det er fantastisk. Det, det går sgu meget, meget, meget godt. Ja, der er virkelig, virkelig, virkelig lækkert at hoppe. Altså, hvis I har mulighed for det, så kom ud og tjek det her sted, fordi der er, altså, der er lir på drengen. I aften klokken 1800 tager FC Nordsjælland hjemme mod Hobro. Der skal vi spille på, at Hobro ikke får scoret, og det må jeg sige, jeg var meget overrasket over, da jeg så det odds, du havde fundet til, fordi vi kan få den til os 2025. Ja, men altså, man husker, at FC Nordsjælland skal stadig vinde kampen. Ja, vinde til 0. Det gør de jo andre omstændigheder. Ja, men jeg tror også, de vinder kampen. Ja. Der er jo ingen tvivl om, at Nordsjælland er også store favoritter i den her kamp. Hobro har jo været decideret værveløs, og til den her kamp, der har de altså også tre karantæner. Præcis. Og det er, hvad hedder det, det er den gode Martin Mikkelsen, det er Kasper Bøger, så er det Kasper Poulsen. Og det der i det her spot, det er, at Kasper Poulsen er den eneste, der scorede under UVP, så han er ikke med. Og sidste sæson, da de mødtes i Superligaen i Farum, der blev den 4-2 til FC Nordsjælland. Og der var Mikkelsen, der scorede de to mål for Hobro. Så derfor kan man jo godt forestille sig. De har haft ekstremt offensive problemer. Ikke? Det er det ikke. De kan ikke score. Det kan de ikke. Og de har Finidi George, som er den eneste, der har lavet med en to mål på hele holdet. Ja. Ellers er det kun en spiller, der har lavet en æske. Så der er jo ikke tvivl om, at det er det hold, der har svært ved at score mål og svært ved at skabe noget offensivt. Ja. De skal spille på kunstgræssen op i Farum, som jo er en stor fordel for Nordsjælland. Ikke? Og med Mormor og Moberg Karlsson og de hurtige mennesker, de har, så tror jeg, at Mads Justesen nede i forsvaret måske får en lidt lang dag. Ja, det tror jeg i allerhøjeste grad, du godt kan have ret i. Så fredag aftens bette, det lyder altså på, at FC Nordsjælland, de ikke bare vinder hjemme, men de kommer også til at holde nullet. Den kan du få til odds 2,25, få du hos Bet365, hvor langt vil du spille den til? Jamen, den er faktisk spillet bare ned til to gange penge. Det er faktisk rigtig godt ved mål der, fordi at vi står i en situation, hvor det er, man virkelig, altså, score Hobro halvdelen af de her gange og taber de og får point. Det er tydeligt. Jeg giver ret. Så det var det første af tre Baldorfs bets. Se videre nedenunder.